Velkommen til Sundhedsrecept Show, afsnit nummer 14. Og i dag har vi Jul med her. Jules Bryg med det. Hej. Goddag. Goddag. Og selvfølgelig Carsten med. Jeg kan ikke undværes. Nej. Siger du. Det var dejligt at have tilbage i hvert fald. Og her har vi også en øl stående foran os, og det skal du få lov til at forklare lidt undervejs. Men jeg tænkte på, skulle vi starte med en lille prøvesmagning? Det kan vi godt. Bare sådan inden vi præsenterer. Ja. Det var hyggeligt. Så synes jeg, at vi skal starte med 2017. Ja. Er vores, vores første udkast til en oktoberøl. Ja. Grunden til, at vi starter med den, det er fordi, at den har mindst hummel i de fire, der står her. Okay. Og en oktoberøl i vores verden, det skulle jo gerne være en øl, som ikke var alt for meget kulsyre i, og der skulle helst eller ikke, den skulle ikke smage for meget. Man skulle gerne kunne hælde 5-6 liters indenbords. Mm. Så den prøver vi her. Det er spændt. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad siger du? Der er i hvert fald nogle smagsnoter, der kan man mærke. Sådan, ligesom faktisk, når man kommer ind af hinanden, man tænker, hold op. Skal vi skåle? Skal vi skåle? Skål. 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 Hvad smager vi her? Det er vores 2017. Det er en, en øl, der er lavet på hyben. Mm-hmm. Der er selvfølgelig malt i af forskellige typer og i den dur, men der er tilsat hyben. Og det er en meget neutral øl, mm, som er lidt drikkelig i min verden. Mm-hmm. Jeg kan godt drikke 6 liter af den her. Ingen problem. Ja, det tror jeg også. Det er god. Ja. Nå, men fortæl lidt om, det, jeg har gang i. Jamen, Jules Bryg, det er jo et familievirksomhed, ja, som der er sådan rigtig gik i gang i 17. Men det startede jo sådan set, da far Jesper for 4-5 år siden købte en 23 liters gryde, og så købte de nogle startkit ned fra apoteket, hvor okay, de så kunne lave øl derhjemme. Ja. Og dem fik de så lagt på flasker, nogle af dem, og en af dem blev ganske forfærdelig, men der var så et par stykker, der blev rigtig gode. Ja. Og så fik de ødelagt gryden, men de fik blod på tanden. Og Jesper, han blev så senere involveret i Lollands Øllag. Ja. Og så sidder han så og tænker med sin erfaring for det der hjemmebryg, og så siger han så, det kan ikke være rigtigt, altså noget hjemmebryg, det skal være så dyrt. Det må jeg sgu da kunne lave billigere selv. Mm. For han blev mere og mere interesseret i den mørke specielle øl, som smager noget mere, i stedet for den almindelige pilsnerlignende øl. Den til 6 kroner i netto. Ja. Ja. Så det er sådan set sådan, at det startede, og så købte de så en gryde på nettet. En 90 liters industrigryde fra et køkken, hvor min fætter Jan og Jesper, de fik lavet en PLC-styring til computer, altså et program til at koge på den elgryde. Okay. Og den fik de så bakset ned i Jespers kælder ude på hovedgaden 56 i Søllested. Mm. Og der startede vi så stille og roligt op med at få indrettet hans kælder. Stine var ikke helt enig i, at der skulle der skulle være bryghus nede i kælderen, men på den anden side set, så var han jo hjemme, hvis det var, at det var dernede, at han var. Og ungerne, de kunne jo gå til og fra. Ja. Så der kom noget udstyr dernede, og far og Jesper, de er aldrig gået ned på udstyr. Det brug skal de have. Ja. Det, man kunne vælge plastik, gæretank og så videre. Vi har da også plastikspand dernede, men det er vores guldspand, og i den duer der. Ellers er det, det de køber, det er rustfri stål, og de kan lige så godt købe noget, der kan holde. Ja. Og det er ikke noget med at købe lidt til at starte med, og så udvide, når de køber kvalitet fra starten af. Ja. I startede 2017, som officielt. Ja. Ja. Og hvor står I i dag? Altså fra 17, hvor vi kunne lave 600 eller 6, nej, hvor vi kunne lave 60 liter ad gangen.
til i dag, hvor vi laver 500-550 liter ad gangen. Okay. Der er jo noget at springe, cirka 10 dobbelt jo. Hvor lang tid tager en sådan gang? Altså, om det er 60 liter eller det er 600 liter, det tager stort set lige lang tid at, ja. At lave øllet. Mm. Og gæringen, det kommer meget an på, hvilken øl det er, mm. hvilken øltype vi vil brygge. Men i princippet er det også det samme. Okay. Det er kun tapningen, der er til forskel nu, fordi nu har du så 10 gange mere. Ikke? Ja. Men der har vi så også fået en tappelinje, der så kan tappe 8 øl, i stedet for vores taplinje derhjemme, hvor Jesper han skulle stå med højtryks og, ja. Og den der lille tapmaskine. Som, lidt mere effektiv brugertid. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Og der er jo, det er jo stadigvæk en udvikling, altså vi udvikler jo hele tiden. Mm. Vi prøver jo på at finde ud af, vi havde en tanke om, hvordan bryggeriet det skulle se ud, da vi bestilte bryggeriet ned fra mm. Kina af. Nu når vi så har fået gang i det, så er vi jo så kommet frem til, at det kunne godt være, at vi skulle have gjort tingene på en lidt anden måde inde i vores bryggeri. Mm. Og vi har så vores føromtalte taplinje, der har vi jo fundet ud af, at vi kunne godt tænke os en anden taplinje, mm. end den vi har nu. Men det er jo det er udvikling, altså man bliver jo klogere lige så snart, at du kommer ud og får hænderne ja. Ned i en læringsproces. Lige præcis, ja. Lige præcis. Så jeg er faktisk meget spændt på at se, hvor ja. Vi er om 3-4 år. Ja. Det er, hvor jeg tænker lidt, det er at springe fra og bare have det for sjov, ja. Og til politiske uger sælge det her øl, mm. som vi regnede ud til, var det 160.000 flasker øl om året i 23 eller hvornår det var, ikke? Mm. Der er det lidt ærgerligt, det kun er kun ikke sådan rigtig for alvor, der har smagt det endnu. Altså tænk sig, hvis man kunne komme i en kæde i Irma, eller Brusen, eller Meny, eller i princippet ligegyldigt vand, så man fik kendskabet bredt ud. Og jeg har jo været en lille smule med ind over, og jeg jo tænker lidt, at etiketterne jo rent faktisk godt kunne have været et visitkort fra Lolland, mm. som gjorde, at vi fik fortalt det ude omkring, mm. samtidig med, at man lavede noget godt øl. Ja. Det skal ikke være fortællingen om Lolland, der skal være den store, men det mm. sådan, så man får en fornemmelse af, hvor er det kommer fra. Og så lidt det, der nok kommer til at ske de næste 3 år, at I arbejder på at komme herud, ja. Ud af regionen går ud fra. Ja, for sørende. Ja. Det gør vi allerede nu, og om 3 år, der skal vi være godt rundt i hele Danmark. Ja. Det skal vi. Ja. Vi har jo nogle budgetter, som vi skal holde. Ja. Der har været lidt hård opstart, fordi at, der er jo ikke nogen af os, der er uddannet inden for salg og marketing og nej. Strategi og slet ikke inden for bryg. Nej. Og det er jo ren interesse, og ja. Vi er jo en familie, som laver det her ved siden af vores fuldtidsarbejde. I har fuldtidsarbejde? Vi har fuldtidsarbejde alle ja. Sammen. Det er jo fritids, mm. kan man sige. Men på nuværende tidspunkt, der har vi så meget arbejde i at skulle markedsføre vores øl, så vi burde have en, mm. som koncentrerede sig 100% om at markedsføre øl. Ja. Ja. I vores budget, der ligger det, at det vil vi kunne om 2-3 år. Okay. Men vi skulle prøve at se, om vi kan få noget af det inde. Ja. Altså, jeg tror netop, det med at have en, som kunne tage ud, fordi det er jo skide godt med smagsprøver. Det har vi jo set masser af steder, hvor I har været ude, ikke? Men kredsen er jo stadigvæk nogen, som enten kender jer, eller sådan bor i området her omkring. Hvis nu det var på Fisketorvet i København, eller et eller andet mærkeligt sted, man pludselig havde, ja. Så var det jo en helt anden kategori, mm. man ville få fat i. Eller på nogle af de nye ølbarer, som er dukket op rundt omkring, mm. kunne komme ind der, fordi dem, der sidder sådan et sted, de er virkelig passionerede, og de er fuldstændig glade, om det er en øl til 2 kroner, eller en til 200 kroner. Hvis de er verden, så vil de have det. Mm. Og det er sådan. Det er jo helt tiden svært, og den her strategi, det er jo kun jeg, der kan lægge den, men det er vigtigt, at man ser kunderne i øjenhøjde, hvis man kan kalde det sådan. Nu er jeg flyttet væk fra hjemadressen. Vi startede jo nede hos Jesper i Søllested, mm. og nu er vi så. Det bryggeri har vi jo stadigvæk. Mm. Det er jo et fuldt udrustet bryggeri, okay. Hvor vi har planer om, at folk lige kan leje sig ind, og okay. I samarbejde med Jesper, gå ned og få lavet et håndbryg, okay. For eksempel et hold kvinder eller et hold mænd, der har lyst til at bruge en weekend på det, at de så kan kontakte os, og de kan komme dernede efter aftale med Jesper. Okay.
Så det bliver vi ved med at have. Og så har vi så grund til det faldt på Karleby, Øster Karleby, ude hvor mine forældre har ejendom. Det er jo fordi, at der har vi jo, vi havde gulv og væg og tag, kan man sige, ikke? Og vi skulle ikke betale leje i forhold til, hvis nu vi havde lejet os ind heroppe på Torvet i Nakskov eller et andet sted. Så der er ikke noget pres på, kan man sige, på den måde. Så har I mulighed for at lige at udvikle stille og roligt, uden at der er udgifter der hele tiden. Ja, altså udgifterne, de starter jo 1. oktober. Der har vi jo det der budget fra i samarbejde med Lollands Bank, hvor de har hjulpet os med at stille kapital til, at vi kunne købe det anlæg i Kina. Mm. Ikke? Okay. Jeg synes jo, det er interessant, at man i sådan en lille landsby, som det jo nærmest er, eller nærmest ikke en landsby, som Karleby, kan have et bryghus. Mm. Det kunne godt være, hvis man sådan kigger 10 år frem i tiden, at det pludselig ville være omdrejningspunktet for byen, fordi det ville være sådan noget, det ville blive kendt for. Jeg har kommet meget i Tjekkiet, hvor der er en lille landsby, hvor de har bygget en restaurant, der har 700 spisende gæster hver aften. Tænk så, hvis det kunne blive lidt det samme. Altså blive en landsby, eller? Ja, der bor 70 mennesker. Ja. Jeg tænker, 700 spisende gæster, så skal vi i hvert fald have ansat nogle flere. Noget mere personale, det er helt sikkert. Men jeg tænker mere på, at det er pludselig blevet en omdrejningspunkt i den her by, som var ved at dø fuldstændig hen. Ikke? Ja. Og jeg siger ikke, at vi skal have 700 spisende gæster, men hvis det her gør, at byen pludselig bliver kendt, at jeres bryggeri kan vokse naturligt undervejs, så vil det pludselig være sådan, at alle snakker om det der Karleby, hvor der er ingen i dag, der ved, hvor omkring Øster Karleby ligger, bortset fra dem, der bor her omkring. Ja. Altså hvis du spørger en københavner, så vil han sige, er det ikke over i en af Herning? Eller sådan noget. Nu ligger der jo mange Karlebyer rundt om i Danmark, eller nogen. Så det er jo derfor, vi prøver på at huske at sige Øster Karleby hver gang. Og det er jo kun den her nede på Østlolland, der hedder det. Hvad gør jeg med små tiltag ellers sådan rundt omkring for at komme ud til menneskene? Vi har kun vores reklame på Facebook i øjeblikket, og så har vi nogle pressemeddelelser, vi får lagt ud en gang imellem. Og der må man sige, at folk i tiden især har været super dygtige til at følge op og meget interesserede lige fra starten af. Mm. Og der har vi ølsmagninger, vi har forskellige foreninger, som kontakter os, forskellige privatpersoner, som kontakter os, hvor enten at de kommer ud til, nu er det jo så blevet Øster Karleby, fordi der kan vi være flere mennesker, ud til Øster Karleby og samles, og vi havde jo også de 11 torsdage, der havde vi stor succes, der lavede vi en anden, altså en nummer 2 torsdag, for at nogle af dem på ventelisten, de kunne komme ud og se og høre om, hvad vi havde og hvad vi lavede derude. Så stille og roligt brede ringene, kan man sige. Ja, og så har vi jo via Facebook er der restauratører og folk, der spørger ind til os, og vi tager ud og besøger og så videre. Bare det, jeg har lagt vores logo ind på mit profilbillede, gør, hvad det er for et øl-logo, du har på, hvor kan du købe den henne og så videre. Mm. Altså, og så snakker vi jo om det faktisk næsten hver dag. Familien og jeg selv, når vi er ude, og vi deler visitkort ud, og vi forsøger lige præcis. Ja. Jeg tror også, det der med at være i øjenhøjde med kunderne er vigtigt. Men jeg tænker bare, hvis man skal udsætte 160.000 øl om året, så skal man have fat i en gruppe, hvor volumen er større. Og nu nævnte jeg det der med fisketorv, det kunne være alle mulige andre steder, men i stedet, hvor der kommer mange mennesker, som tænker, det her, det lyder da spændende-agtigt. Og det gælder måske også lokalt. Altså, hvor kommer der mange mennesker på et eller andet tidspunkt til at løbe over lokalt? Det har jeg jo sikkert 100% også. Altså, vi har jo, Menu var jo en af de første butikker, vi solgte vores øl i, fordi de har lige fra starten af spurgt os, hvornår vi havde, da vi nævnte, at vi ville brygge øl, så sagde de, at vi vil gerne have den i vores butik. Og så har vi jo foodmarked, og vi er i foodmarked, med i foodmarked. Sidste år i år skal vi også, og julebyen sidste år var vi også, og vi regner også stærkt med at deltage i år. Plus at lokale butikker har haft os ude til aftenåben, og det vil vi så også fortsætte med i år, hvor vi blev inviteret ud i butikkerne, og så vi laver nogle små events, hvor hvis de køber for ekstra antal kroner i for eksempel Arthur Andersen og i Lose, så fik de en ølbillet, og så kunne de komme hen til os, og så kunne de smage ekstra antal øl. Det var deres rabat for det. Og så, så det er jo lokalt, hvor de lokalt støtter op om os. Ja, ja.
I bliver godt modtaget. Det kan jeg i hvert fald fornemme. Sådan, jamen, det synes jeg. Ja. Det synes jeg virkelig. Og så har vi jo Nykøbing, hvor vi også sælger vores øl og i Maribo og i gårdbutikken ved Hotel Saxkøbing. Okay. Der er vi også kommet ind, ikke? Så, så vi er op langs motorvejen, hvis man kan sige det sådan, og det er så også... Begyndt at bevæge jer op mod. Ja, lige præcis. Ja. Og så en, der hedder Peter, han har en butik, alt det gode inde på Islev Stalsvej inde ved Valby. Han er jo sådan set en af vores snart bedste aftager i, af øl. Mm. Han sælger virkelig meget øl i Jules Bryg, inde i, fra hans butik af inde i København. Det er jo lidt dejligt at høre. Ja. Og han sælger en anden type øl i København, end vi sælger hernede på Lolland. Okay. Ja, har du andet? Ja, det har jeg. Det skal vi snakke på nu. Ja, det kan vi sagtens. Nu. Skal ikke stå der og blive varm. Nej. Det her, det er Jules, og det er en let humlet øl, der er lidt mere kraft og saft i, end der er i en pilsner. Det her, det er så en overgæret øl. Det var den anden, vi smagte før også. Overgæret? Ja, det er temperaturen, hvor i ageringsprocessen... Det er godt. Ja. Der er dem, som ikke er så begejstrede for humle, de vil mene, at det er en IPA-lignende øl. Men nu er det jo sådan, at Jesper han brygger øl, og det gør min far for den sags skyld også, efter hvad han kunne tænke sig. Mm. Vi går ikke ind på nettet og så finder en opskrift, og så brygger efter den. Okay. Det ville selvfølgelig være meget lettere, fordi så var den afprøvet, og så ville man ikke stå med håret i postkassen. Mm. Men Jesper og far og jeg, vi brygger øl, ligesom når man går hen og prøver sig frem med at lave noget mad i køkkenet, for eksempel. Okay. Ikke? Men skål. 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 Skål, Balle. Fantastisk. Jeg synes jo også, den der historie med sidste sommer, hvor I fik besøg fra USA, den er lidt spændende, ikke? Altså en, som er på jagt efter sine aner. Okay. Pludselig dukker op på bryghuset, og så er han selv brygmester. Okay. Ja. Jeg kan ikke huske mere, hvordan han kom fra, men over på Midtvesten et eller andet sted. Ja. Og en af de tanker, som var op den dag, han var på besøg, det var at lave en fælles øl. Altså han laver den samme øl på sit bryggeri, som man laver her i Karlby. Mm. Den skal hedde Homecoming. Okay. Og den glæder jeg mig meget. Ja, vi har faktisk lavet et udkast til... Du har lavet et udkast til det, hvor man bruger det der amerikanske... flag. På en måde, ikke? Sådan, så lige nu hvor fortælle om det her, det er sådan noget helt specielt, ikke? Ja, det kan vi lige vise på. Ja, men altså, den tror jeg... Det klikker vi ind bagefter. Ja. Men altså, det er sådan noget, hvor jeg tænker lidt, at det kan jo også være med til at rykke tingene, fordi det ligger der også en god historie i, at man pludselig har samarbejdet med nogen over i Midtvesten. Bare sådan helt tilfældigt, helt ud af det blå? Helt ud af det blå, så bliver vi kontaktet af... Altså, rent faktisk, så er jeg venner med ham på Facebook. Mm-hmm. Fordi han er brygmester, så jeg vil gerne i kontakt, fordi der er især altså bryggeprocessen og vores... Vi har haft champagneøl, det har vi været kendt for, dengang vi havde Søllested bryghus, hvor det kørte. Fordi der efterkarbonerede vi på flasken, det vil sige, vi blandede sukker i øllen, inden vi satte kapsel på. Okay. Og så skulle den så danne kulsyre deri, ikke? Mm. Og der har vi altså mistet nogle kunder, eller i hvert fald fået meget omtale med hensyn til, at vores øl de så spruttede ud over det hele. Mm. Så det har jeg jo prøvet at undersøge forskellige steder, hvor altså med brygger, som kender til det, og hvad man skal gøre, og han er kommet med gode forslag, som jeg har videregivet til far til Jesper. Og der lige pludselig så bliver jeg kontaktet af hans noget familie. Okay. Så viser det sig så, at han stammer fra Søllested. Okay. Det var jo fuldstændig pudsigt, at jeg havde kontaktet en brygger i USA, som stammer fra Søllested. Ja. Og så kommer han til Danmark. Han skulle også til Norge. Eller ja, han skulle til Norge bagefter. Ja. Og så ham og hans kone, de havde holdt 3-4 dages ferie, hvilket er stort. Ja, i USA. I USA holdt ferie. Ja. Så kom de over og besøgte os. Okay. Og så måtte jeg jo lige have med ud på vores nye bryggeri ude i Østerkarl. Jeg husker, at maskinerne lige kom. De var ikke sat op eller noget. Der var alle de der kæmpe store gæster. De stod bare stadigvæk hyldet ind i plastik og på paller og sådan noget. Ja. Så det var stort at have ham
Og så kommer, den ud af det. Så har vi, når vi har, altså det er jo helt, det hele er jo en læringsproces. Når vi har lært nogle flere ting omkring vores bryggeri fra Kina, så skal vi jo, så skal vi snakke med Christoffer igen, og så skal vi finde ud af, hvordan og hvorledes vi skal have lavet en opskrift til den her homecoming. Så vi kunne jo godt tænke os at lave en studietur til USA. Ja. Altså. Vi tager gerne med. Præcis. Det kunne jo være super dejligt at komme derover og, se hans bryggeri. Minnesota. Ja, det skal vi overpalle. Ja. Så vi prøver, vi har snakket om, at vi skulle prøve at rejse nogle penge. Ja. Sådan til vi kunne få, altså, det er jo et familiebryggeri, så det skal jo selvfølgelig være en studietur, hvor alle deltagende familiemedlemmer... Ja, det skal kunne komme med. Ja, lige præcis, og interesserede familiemedlemmer. Ja, men jeg tænker jo lidt, at man kunne se, altså, det er jo kun inde i mit hoved, men jeg tænker bare, at det her, det kunne jo være en sindssygt vild promovering af Vestlolland, hvis turistforeningen eller nogen fra kommunen i kultur og fritid gerne vil gøre noget for turismen, og så tænke, det her, det kunne blive et kæmpe skud. Hvad er den historie der? Den er, jo, men, den er lige øje. Jo, men hvis man nu ser på Christoffer derovre, han er jo sindssygt god til det. De laver arrangementer, jeg tror, det var hver onsdag, hvor folk kan komme op. Og så er der levende musik og sådan nogle ting, og så er deres bryggeri. De har overtaget en gammel tankstation, tror jeg det var, hvor de har lavet helt værktøjet om til bryggeri. Og så det uge, der var tidligere var kapitæret, der har de så folk kan komme ind og smage øl og lave arrangementer og alverdens ting og sager. Okay. Og så var der noget med, at de havde lavet et arrangement, kan jeg huske, han fortalte, hvor de lavede noget rengøring af floden. Hvor en hel masse, alle de frivillige, der hjælper til, de var oppe og få gratis øl og mad op ved dem bagefter. Så de bruger det til en masse. Mm. Og jeg tænker jo, uden overhovedet at vide det, at hvis I kommer til Minnesota med det her, og skal præsentere den her homecoming-øl, så vil det være TV og alverdens ting, hvor det er overbevist om, det skal de nok klare. Mm. Og hvis Nakskov og Vestlolland, selvom ingen aner, hvor alvorligt det er, bortset fra Christoffer selv, det ville være noget, hvor man tænker, det kunne godt trække nogle mennesker til, fordi de skal ned og se lige de gale mennesker, der har begyndt at lave noget øl sammen med os i år. Ikke? Mm. Altså, sådan er amerikanere jo. Ja. Det kunne, Jeg er bare bange for, at kommunen tager på studietur, før vi får penge til at gøre det. Men jeg tror, I skal invitere dem med, så slipper det nemmere slanderne, så må I leve med, at en borgmester eller en indkommer med, det er jo, hvad der kan ske. Fantastisk. Ja. Ja. Jeg tror, processen fra nu af, den bliver rigtig sjov, fordi med de nye lokaler, I har fået, kan man jo se, at det er lagt op til, at der skal være plads til, at folk kan komme ud og besøge. Hvordan det skal arrangeres, det er jo lidt mere, igen I har arbejdet ved siden af, men det kunne være lidt spændende, synes jeg, hvis man, når turistsæsonen rigtig for alvor starter, siger, jamen hver onsdag, eller hver torsdag, eller et eller andet i 2-3 måneder, der har man sådan nogle ølarrangementer med lidt, eksempel med lidt spisning, hvis I kan arrangere med en kok eller noget. Og så kunne arrangere noget med en turistbus, der samler dem op rundt på campingpladsen, fordi ellers så har vi jo det der, man må ikke kunne køre bil, når vi har på øl. Og så det vil holde nogen væk, men hvis man nu kunne låne eller leje en bus, og så sige, at i de her onsdage, der kører vi den her rute, og så få et campingplads og hoteller til at sige, at hvis nu I mangler en, eller kunne tænke jer på en anden, eller bare sætte ned ved Majbosøerne eller ude på Langeby Havnes eller kigge over vandet, så er det her en chance for at komme ud og deltage i noget specielt, som er meget lollandsk, fordi det er det jo netop der, man kan finde på at lave et bryggeri ude på den eller bundgård. Nu er det en gammel firling ejendom, hvor der førhen har været baneløgproduktioner, eller løgproduktion faktisk. Og dengang Musse havde det, der har der både været kølerum der, hvor jeg nu godt kunne tænke mig, at der blev krogstue. Og i de lokaler, hvor vi så har vores bryggeri, der har jeg jo haft mit VVS-værksted. Dengang, at jeg var selvstændig sammen med min far og min lillebror, hvor vi havde Jules Bygger VVS. Så der har vi jo inddraget VVS-værkstedet til bryggeri. Og så der, hvor min far Jesper, det er lokalet ved siden af, der ville de så gerne have lager. Så siger jeg så, ej, man skal kunne sidde inde i krogstuen og kigge ind i bryggeriet. Så I får ikke lager her, det må I finde et andet sted. Og min far Jesper, de holdt meget hårdt på, at nej, der skal være lagerrum, du må finde et andet sted og have lige ølarrangementer. Og nu er der så en bardisk. Okay. Og der er gjort sådan til, at Jesper og William, de har nogle bord og bænke til cirka 100 mennesker, og så kan vi sætte de cirka 50 op inden. Okay, så der er plads til 100 mennesker? Nej, 50 mennesker. Ja, 50 indenfor, men der er masser af plads udenfor. Ja. Ja, vi har en ejendom på, der, eller grunden den er 7.000 kvadratmeter, men så det er jo så ude bagved, ud mod Karlbyvej. Okay. Og der har vi jo plads til, at folk de kan sidde ude faktisk. Det vil vi oplagt til sommer. Ja.
at solen den så bare er på den anden side, men så må man rykke ind. Hvis vi nu tager sommeren sidst, ikke, så var det jo varmt lige meget, hvor du var henne. Ja, ja, det er rigtigt. Det er jo kun, hvis det er rigtig møgvejr, at den er nødt til at trække ind på om sommeren. Ja. Og det bliver jo ikke sådan nogle natforestillinger. Det måske vil være noget fra klokken hvad, 6-9 eller sådan et eller andet, hvor, hvor der kunne være et arrangement. Ikke? Ja. Og jeg har jo, vi har jo brugt meget tid, altså vi vil jo rigtig gerne have, at de folk, der cykler, det er jo en margueritrute, der kører lige forbi bryggeriet. Cykelklubben? Så de kører lige forbi eller noget? Ja, motorcykelklubben og turisterne og sådan noget, så vi skal jo have lavet noget folder, hvor vi får fat i dem, som kører på margueritruterne. Og det er jo meget, altså hollænder og tysker, og der er jo mange, som tager på cykelture rundt om i verden og ser ned på Lolland. Kan man så se, når man cykler langs vejen, at I skal dreje ind til venstre eller til højre ind til jer? Der er altså et skilt op nu. Ja. vi har fået sparet sammen til et skilt, så det kan man godt. Ja. I øjeblikket der har vi jo det sådan rent økonomisk, at vi kan ikke købe mere end det, som vi har penge. Så, altså, først så brygger vi øl, hvis vi har solgt nok øl, så kan vi købe malt, så brygger vi øl, og så skal vi ud og sælge, før vi igen kan brygge. Mm. Så det er fra hånd til mund i øjeblikket. Mm. Ja. Og det er jo faktisk en rigtig sund proces, sådan så det ikke bliver for... Ja, på fancy smart det hele, ikke? Ja, lige på... Lige præcis, og holde det pres der, så det kommer ikke til at blive for højt. Nej. Gør det i jeres eget tempo. Og... Ja. Jeg synes også, det er rart at vide, at den lokale bank bakker jer op. Ja. Fordi at bo ude i Karleby og ringe til Danske Bank, hvis de har flere penge, der ikke er hvidvasket, så kunne det jo da godt være, at de ville sige, hvad vil I lave et bryghus for det ude? Det var det så heller ikke Danske Bank, det var Lollands Bank. Jamen jeg siger, den der middel, når man nok ikke kunne ringe til at få pengene, men Lollands Bank har jo set muligheden i det, ikke? Der har vi jo været så frække at lave et initiativ til en etiket, hvis de skulle have lyst til at... Og det er med Lollands Bank? Ja. Altså tanken er jo måske, om hvis man kunne lave det i stedet, at alle, der kommer til en reception, de kommer altid med vinflasker, de har købt i Frankrig, eller der har de måske købt lokalt, men de laver det i Frankrig, ikke? Det kunne lige så godt være et lokalt øl med deres egne mærke på, tænker jeg. Det ville være fedt, hvis nogle ting kunne lade sig gøre. Ja. Og jeg ved jo fra både Mette og Jesper og faren derude, Henning, at det her går ikke nu af dem at lave en serie på 100 øl, men specielt i de kæld, hvis bare lige får tid til det, for den skal jo selvfølgelig nå at producere sådan nogle ting. Men hvis man kan bruge en af de øl, der er i forvejen, så kan man jo godt skifte påskebryggen ud med en, hvor der stod Søren til VVS, hvis nu det var ham, der ville have dem, til et jubilæum, eller hvad ved jeg. Ja. Og så det kunne sagtens laves. Det er jo den fordel, vi har ved, at vi har et forholdsvis nyt samarbejde med DK Print i Rødby. Og han er jo meget, meget fleksibel. Og Carsten laver etiketterne for os. Rigtig lækker. Og så sender han det ned til DK, og så får vi x antal print af de etiketter, vi kan tænke os. Og det er kun det, I skal bruge. I skal ikke have noget bestilt 10.000 gange. Nej. Fordi I har jo det problem, hvis man kan sige det sådan, når det er madvarer, så skal der være sidste så holdbarhedsstatue på, og nogle fakta på, hvornår det er brygget og sådan nogle ting. Så du kan ikke bare bestille en kæmpe stak af dem. Men så kan vi også rette dem til, hvis vi tænker, at det her det ser for mærkeligt ud, eller folk spørger om det her, så retter vi bare til næste produktion. Ja, lige præcis. Og men altså, hele den her proces med at starte virksomhed. Nu, vi startede jo med det logo, som der er her, med huset. Og det er et logo, der betyder meget for os i familien, fordi at det var vores Jules Byg og VVS logo, som vi så har spejlvalgt. Okay. Og der er jo så igen delte meninger om, det skal være det ene eller det andet. Så har Carsten prøvet at lave nogle forskellige udkast til logo og sådan noget, og så har han fået godkendt det her, som vi har i øjeblikket i Jules Bryg, med hvor der er et glas og i en cirkel, i en bjælke midt i cirklen. Og det synes jeg jo også er flot, og vi har også fået rigtig god respons. Men folk de siger også... det kan jo være lige meget, hvordan flasken ser ud. Bare indholdet er godt. Ja. Men der er jo også mange markedsundersøgelser, som viser, at det er øjnene, der køber. Ja. Plus, at du skal have noget, der er nemt genkendeligt. Ja. Især når man skal prøve noget nyt, så skal det være noget, der fanger, præcis. Fanger øjnene. Hvilken øl er det, vi skal smage på helt til sidst? Ja, så synes jeg, at du skal smage på Black Love. Ja, skal vi åbne den? Er det den der? Det er den her. Er det den? Ja. Ja.
Nu ved jeg jo ikke, hvornår udsendelsen bliver sendt, så nej, derfor tager vi Black Lock. Ja. Det er ikke sikkert, at man kan få påskebryggen på det tidspunkt. Det er jo den så nærmer sig jo på det tidspunkt, tænker jeg. Gør den det? Ja. Nå. Men den kan vi have... så må vi smage den så der efter. Så må vi lave sådan en ekstra klip med iPhone. Folk kan, folk kan jo i hvert fald se på det her, at der findes en påskebryg. Ja. Og så kan man jo spørge efter dem de steder, hvor I ja. Sælger jer til. Ja. Den her, den er spændende. Ja, det er jo i også sådan, at på hjemmesiden kan man rent faktisk se de steder, hvor I har faste leveringsaftaler. Så hvis man er i tvivl om det, eller gerne vil have det her, så kan man gå ind på julesbryg.dk og så se, hvor der er, i hvert fald er jeres øl på hylderne. Mm. Og ellers er det jo arkiv hos jer selv, okay. Hvor I er åbent i butikken. Mm. Jeg har åbent om fredagen fra 10 til... Om fredagen fra 16 til, 16 til 18, og om lørdagen fra 10 til 14 i Søllested, hovedgaden 56. Mm. Og så har vi åbent ude på... Øster Karl på Bryghus efter aftale. Mm. Så folk kan faktisk komme ud og se det. Mm. Og det synes jeg jo er meget godt, det der med at se, hvor kommer det fra. Ja. Ja. Og jeg tror også, at på lang sigt kunne det være, at det der ude i Øster Karl, vi kunne koble sammen med enten noget ølsmagning eller nogle ting og sager, fordi så køber folk noget af det med hjem, de har smagt, ligesom vi har, når vi købte sangria i gamle dage på Mallorca, så kunne have det med hjem, det smagte af helvede, når man kom hjem. Men det behøves det ikke at gøre, for det skal ikke faktisk så langt. I skal i hvert fald ud smage på den dag. Det er, ja, det er helt sikkert. Nu er hjertelig velkommen. Skal vi, inden vi er færdige og slukke kamera, skal vi tage en lille skål? Ja. Og så ses vi igen om en uge. Jules Bryg. Søllested. Facebook. Det hedder øl lige efter din smag. Ja. Og det er det jo rent faktisk. Ja. Der er mange forskellige smagsvarianter, så du skal nok kunne finde en, der falder i din smag. Ja. Jeg tænker med 10 forskellige sådan i fast sortiment plus det løs, så er altså... Der er ikke noget øl, man ikke kan lide, hvis man kommer, det er jeg ret sikker på. Vi ses, vi drikker videre her.